DC News. I dag starter vi ud med en meget, meget særlig dag. Det var jo en meget interessant dag, men nu skal vi kigge på noget sport her på SE. Her på SE er vi stolte over vores første hold i volley for drenge. Måske har du uheldigvis overhørt det, men faktisk har de kvalificeret sig til VM i Portugal til april. Og det bliver utrolig spændende at følge drengene på deres vej og kamp om guldet. Men hvad med alle de spillere, som ikke er gode nok til at komme på første holdet? Hvad med alle de piger, som ikke kan finde ud af at kvalificere sig til VM? Må de er triste og kede af det, modløse? Må de har selvtilliden i orden efter sådan en nederlag? Det har vi sat os for at undersøge. Kom med os. Sætte. Jeppe! Drengene, første hold i volley på drenge, de har kvalificeret sig til VM i Portugal. Hvordan har du med det? Det er mega fedt for dem. Ja, det er mega fedt for dem. Mm-hmm. Men som sagt, så skal I piger jo egentlig ikke til VM. Hvordan føles det, at I piger, I skal gå glip af så mange store oplevelser? Altså, det er irriterende, men altså... Det er nemlig rigtigt. Har du måske en idé om, hvorfor det er, at I ikke bare er gode nok til at komme til VM? Easy var bare bedre. Det er nemlig rigtigt. Men har du så en forhåbning om, at der måske overhovedet kommer en chance for, at I kunne komme afsted til VM en anden gang? Altså, nu skal nogle af jer ikke gå her længere, så det sker nok ikke lige, men måske det kunne være nice. Nej, det sker nok ikke for dig. Men ved du hvad, Lisette, det skal nok gå alligevel. Der er så meget andet, du er god til. Tak, Jim. Det er okay, Lisette. Tak. Hvordan føles det for dig at skulle gå glip af så mange gode oplevelser? Jeg er ked af det. Nej, men jeg er trist over, at vi ikke er nået at få kvalificeret os, fordi det havde vi lige så meget fortjent, fordi at drengene, de havde os som opbakning, og vi havde ingenting, fordi de var gode til at hælde til os. Så. Men der må jo være en grund til, at det er dem, der kvalificerer sig, ikke? Ja. Har du en idé om, hvorfor I ikke er gode nok? Gode nok, det vil jeg nok ikke sige. Jeg vil sige, vi er dygtige nok. Altså, de var bare heldige den dag, og vi havde en uheldig dag. Så er du sikker på, at I på nogen måde kan blive gode nok til at komme til VM? Ja, det tror jeg på. En gang så skal det nok ske, at vi kommer til VM. Det blev så ikke den her gang, men det skal nok gå lige. Så igen. Hej, Leif. Hej. Hvordan er det, at pigerne de ikke har kvalificeret sig til VM i Portugal? Hvorfor de ikke har, eller hvad siger du? Ja. Der var jo nogen, der var bedre end dem. Ja, hvem var det, der var bedre end dem? Det var IKAST. Var det sådan bare på dagen, eller er de generelt bedre? Altså, vi må nok sige, de er lige en tand bedre end os i år. Det tror jeg, men vi må jo se, når vi mødes igen. Hvornår mødes I igen? Det er godt, vi er i DM-finalen, tror jeg. Glæder du dig til at komme til VM? Til VM, ja. Sammen med drenge. Det var fantastisk. Godt nok. Jamen, held og lykke med dem live. Ja, tak for det. Og så dejligt ind. Hvad synes du om niveauet på P-Wall i år? Jeg synes, de er for små. Ja, det har vi jo hørt før. Vi synes også, det er mange små dværge, der render rundt. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bliver større. Ja, det er sådan nogle asiatiske piger, der løber rundt, som kun er 1,20. Er det rigtigt? Det er korrekt. I kan jo prøve at filme rundt i hallen, så kan I jo selv se det. Ja, jamen, vi vil gå på jagt efter nogle små mennesker. Hvis vi prøver, vi kan prøve at gå herover på det her hold. Og så se, hvor høje menneskerne er.
Hvordan er det at være lille og spille volley? Ja, det er meget fint. Altså, man kan jo godt spille volley. Ja, kan du egentlig godt høre mig, hvis jeg står helt heroppe? Ja, det kan jeg godt. Ja, vi har fanget Amalie Gamborg her, og Gamborg, hvordan synes du egentlig, det er ikke at være på førsteholdet? Jeg synes, det er helt fint. Altså, jeg har jo ikke haft volley så lang tid, så det gør mig ikke rigtig noget. Og så er jeg stadig ikke så god som dem. Føler du dig rigtig dårlig? Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes i hvert fald, at man bliver da bedre. Men jo, jeg er da rimelig dårlig. Ja, der er mange, der synes, du er rigtig dårlig. Hvordan er det egentlig at være så lav, og så ikke rigtig kan finde ud af det? Au. det ved jeg ikke. Kan du finde ud af at lave en sav? Ja. Må vi prøve at se? Okay. Ja, nu vil hun... og kan du så lige forklare, hvad du gør mens? Ja. Så du starter med at kaste bolden op. Ja, tak. Var det en din bedste save? Det ved jeg ikke. Jeg tror, den var normal. Hvis du skal være helt ærlig... Hvis du skal være helt ærlig, blev du så rigtig glad, at den save lige gik over, nu når det på fjernsynet? Ja. Okay. Okay. Det skal nok gå, du ikke er så god til volley. Bare rolig. Ja. Tak skal du have. Er du ikke god nok? Jo da. Nej. Føler du dig meget lille og ubetydelig? Nej. Kan vi ikke prøve at få dig hen og stå ved siden af nettet? Nej. Så vil jeg godt lige se. Prøv at række din hånd op. Tak. Hej Sofie Random. Hvordan er det ikke at være god nok til at komme på førsteholdet? I hvad? I volleyball. Jeg spiller ikke volleyball. Kunne du godt tænke dig at spille volleyball? Nej, jeg havde det første halvår, det var utroligt kedeligt. Hvad synes du, der gør det kedeligt? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er fordi, at når jeg dyrker sport, så vil jeg gerne have, at man ligesom føler, at man laver noget. Det følte jeg ikke, jeg gjorde. Jeg svider også. Altså få noget ud af det. Svider du meget tit? Altså, jeg sveder ikke mere end normale mennesker. Altså, man sveder jo altid, men ikke sådan klam sveder. Sveder du altid? Altså, gør alle ikke det? Sveder du også, når du er i bad? Det ved jeg da ikke, så det har jeg aldrig tænkt over. Sveder man egentlig ikke altid? Men det er jo ikke sådan, at man sveder sådan, wow, den her person lugter sveder, fordi... Men man har vel altid sveder under armen, har man ikke? Hvad? Du skal med har, du ti- har du tit sveder under armene? Altså, det tror jeg da. Det er ikke lige sådan, jeg går og mærker efter. Det skal nok gå, selvom du ikke kan spille volley, ikke? Ja, vi skal bruge det her til. Ha' det godt.